god aften til Isa alle jer, som jeg ikke har formået at komme lidt og hilse på. Det er en stor ære for mig at være foran jer i aften, og det er mange mennesker et snak for mig. Og jeg håber, at I alle sammen får en rigtig god oplevelse. I at være god til at sætte fokus på for eksempel en kraftform, der rammer jeres køn, brystkræft. Men mænd har en endnu større epidemi end for prostata. Vi snakker bare ikke om det. Vi hører så meget også fra Kræftens Bekæmpelse støt bryster. Det er måske også lidt mere håndgribeligt. Der er ikke nogen mand, der går rundt med en t-shirt på, hvor der står støt pik. Der er en, som siger, how are you doing? Og man har det sådan, at det er lige til at lukke op og skide.